Jeg hedder Hans Ussing. Jeg har en passion for at hjælpe 50-plussere tilbage på arbejdsmarkedet, samt at fastholde og udvikle dem, der er på arbejdsmarkedet. Så hold dig ikke tilbage. Kontakt mig, og lad os få en god snak. Jeg hedder Caroline Herup, og jeg vil spørge dig, om du har prøvet, når din kommunikation ikke virker sådan, som du havde tænkt det. Eller om du har prøvet at arbejde sammen med nogen, hvor samarbejdet bare ikke fungerer, sådan som du kunne tænke dig. Det er det, jeg arbejder med. Jeg sørger for, at din kommunikation den virker, og jeg sørger for, at samarbejdet fungerer, sådan så alle trives. Mit navn er Gert Müller. Har du og din virksomhed brug for hjælp til at fastholde dine kompetente medarbejdere? For 2 på 30 er jo ikke nødvendigvis bedre end 1 på 60. Og det er altid billigere at fastholde end at nyansætte. Fastholdelse er min spidskompetence. Hej, mit navn er Maj-Britt Skånsø. Jeg spekulerer på, om du udnytter dit potentiale fuldt ud. Det er der desværre rigtig mange mennesker, der ikke gør. Så hvis du står i samme situation og er i tvivl om det, så vil jeg opfordre dig til, at vi tager en snak om det en dag, så du får afklaret dine kompetencer og får udnyttet dit fulde potentiale til gavn for arbejdsglæden i hverdagen. Jeg hedder Torben Hare, og jeg beskæftiger mig med trivsel og arbejdsglæde og stressforebyggelse i virksomhederne, så både du selv får et bedre og længere liv, ikke mindst ved hjælp af positiv psykologi, og de samme principper drives ind i virksomheden, så den også får et længere og bedre liv. Jeg hedder Maren Kruse. Drømmer du også om at hjælpe andre mennesker? Så kan jeg hjælpe dig med at hjælpe andre. Og så kan du få en god forretning. Og jeg kan love dig, du kommer op og flyve. Mit navn er Søren Mortensen. Jeg hjælper mennesker med det gode liv. Men det er din karriere, din arbejdsglæde eller det gode sociale liv. For de relationer er det, der afgør, om du har et godt liv.